At acceptere og fejre sin kropstype ændrer, hvordan folk shopper, klæder sig og i sidste ende opfatter sig selv. Modekampagner, der promoverer et smalt kropsideal, er noget, mange mennesker absorberer, kun for at blive skuffet, når deres kroppe ikke matcher billederne. Men i det øjeblik folk begynder at fokusere på, hvad der fremhæver deres naturlige form, begynder de at blive mere selvsikre. Mennesker, der har tillid til deres udseende, er en stærk motivator for bedre tøjvaner. Kropstypebevidsthed bidrager til et positivt kropsbillede og påvirker tøjvalg, der kan understøtte mental sundhed. At klæde sig, der passer til sin krop, er mere end blot overfladeniveau. Det er en handling af selvpleje, der er nødvendig for selvrespekt og sindsro. At have en forståelse af selve kroppen gør det muligt for folk at holde op med at forfølge idealer, der måske ikke er opnåelige, og folk lærer at arbejde med, hvad deres krop naturligt har at tilbyde. Når folk ved, hvilken form de har, som måske pære, æble, rektangel eller timeglas, kan man klæde sig for at fremhæve disse naturlige styrker. Dette modvirker sammenligning med skadelige skønhedsidealer, der er drevet af medierne. Uanset hvordan man klæder sig, modtager folk stadig betydelig kritik via sociale medier, hvilket potentielt kan forårsage problemer med selvtilliden. Kropstypepåklædning er en form for radikal accept i et samfund, der alt for ofte er blevet sidestillet med en snæver definition af skønhed, og kropsbevidst påklædning handler primært om selvaccept. Tøj, der fremhæver snarere end skjuler egenskaber, kan være gavnligt for den mentale sundhed. Når man lider af utilfredshed med kroppen, er det ofte svært at ændre kroppens udseende. Derfor ændrer folk deres tøjstil og vælger tøj, der omfavner komfort, bevægelse og kroppens form. Denne ændring fremmer et mere positivt kropsbillede og beskytter mod skadelige sociale påvirkninger. At bære tøj, der får individer til at se bedst muligt ud, er et perfekt eksempel på selvkærlighed og mental bekræftelse.